Hej og velkommen til den her video. Jeg har lige sluttet mit fiskeri af her ved Viksund. Ja, jeg har lige stillet mig bag de her bådehuse, fordi at det blæser altså helt vildt derude. Og som sagt, så kan man godt stå over på den anden side derovre på Viksund siden. Men der er et fredningsbælt derovre, det skal man lige være opmærksom på. Men fordi jeg egentlig har stillet mig her, det er fordi at vinden den bliver så herover af, og så har jeg en formodning om, at bølgerne trækker hornfiskene herover af, og måske de her fødeemner, de spiser. Så derfor har jeg valgt at stille mig herover, men det har godt nok blæst rigtig meget. Jeg har fisket med min spindestang her i dag. Fluestangen, den havde jeg ikke med, og plus at det vil nok være lidt af en kamp at stå og kaste med fluestangen ude i det her blæsevejr. Men jeg har fisket med gennemløbsblink, og det har faktisk været det her køhoblink i grøn og hvid, som der bare har virket sindssygt godt for mig i dag i hvert fald. Jeg tager selvfølgelig ikke alle mine hornfisk med i den her video, fordi at, så vil det selvfølgelig blive en rigtig, rigtig lang en. Så, men I kan jo se med her og se, hvordan det nu gik. Det her, det var selvfølgelig en dag, hvor det var overskyet og blæste en del og regnede en lille smule. Og man siger faktisk, at hornfiskeriet er bedst, når det er høj solskin. Men den her dag, der huggede de sgu på alligevel. Og det var selvfølgelig mega fedt, når det var det, man kørte efter. Som jeg forklarede i starten, så fisker jeg kun med gennemløber og silketråd. Men jeg fangede selvfølgelig også hornfisk på andre avn, som f.eks. hotshotten. Men jeg vil sige, at køhorn det stod for langt hovedparten af alle de her hornfisk, jeg fangede på den her dag. I de fleste tilfælde, så hugger de her hornfisk på stort set alt. Men der er jo selvfølgelig visse dage, hvor at avn har stor betydning som gang og indspænding. Og her i dag, der spændte jeg virkelig hurtigt ind med spindestop, og det var virkelig bare det, der skulle til. Et lille tip, det er, at man ikke skal sætte sin bremse for stram, fordi at hvis den er for stram, så hiver du simpelthen det her silketråd ud af munden på den, så det er faktisk bedre at have den for løs end for stram. Jeg startede jo med at slå på de her betonelementer, og jeg havde følger med stort set hver eneste gang. Og det var selvfølgelig super fedt at se de her hornfisk følge helt med ind og vende helt op i overfladen. Det var nok en af de mindre, dem her. Den er så lille, så den får lov til at gå igen. Hen over de her 3 timer, jeg nu fisket, der vandt jeg selvfølgelig en lille smule længere ud for at nå flere hornfisk. Og der var nok fisk derude, fordi jeg havde stort set kontakt i hver kast. Det var så bare det, om de blev siddende. Så hvis du overvejer en tur efter hornfisk, så er Viksund i hvert fald et rigtig godt bud. Bare lige husk på, at der er en fredningszone over på Viksunds siden, så man ikke gør noget forkert. Der kommer en lille opfølgningsvideo på, hvordan jeg nu rigger mit gennemløbsfiskeri op til det her hornfiskeri, hvor jeg også lige tager de her fluer med, som jeg har brugt. Så hvis du ikke vil gå glip af de her videoer, så er du velkommen til at abonnere på min kanal, og så husk at trykke på den her klokkeikon nede i hjørnet, så får du en notifikation hver eneste gang, at jeg lægger noget nyt op. Men ellers så vil jeg sige tak, fordi du kiggede med på den her video, og indtil næste gang, så knækker prik derude.